Hej, og velkommen til min video nærbo. Jeg er en fairy. Jeg er en meget gammel fairy. Og inden for fairy-fandom og fairy-verden, der er der også racisme. Der findes forskellige nyer inden i fairy-verden. Der findes katte og hunde og flagermus, slanger, skildpadder, frøer, øgler, insekter, edderkopper, mus, rotter. Ligesom i nyere verden. Man skal bare tænke fairies i stedet for. Når hunde og katte, de kan for eksempel ikke lide flagermus eller øgler. Og flagermus og øgler, de kan for eksempel ikke lide hunde og katte. Og der er også racisme inden for katteverdenen. Der findes for eksempel katte, tiger, løver og pumaer. Og det er det samme med øgleverdenen. Der er også forskellige racer. Der er frøer, skildpadder, lizarder og så videre. Og det er det samme med flagermus. Der er nogle flagermus, der drikker nyreblod. Nogle drikker nektaren fra blomster, honning. Og der er også forskellige racer inden for hunderacen. Der er også mange hunderacer. Sådan er det hele vejen igennem. Der er racisme i hele fairy-verden. Det er det gode imod det onde. Hvis man følger sin hjerne, kan det ikke gå helt galt. Så man skal bare følge sin hjerne, så kan det ikke gå helt galt. Og jeg er selv en furry, men jeg siger ikke, hvad for en furry er. Det er min hemmelighed. Fordi det er jo det med furriesne. Når der er nogle furries, de går ude i byen, så ringer det for ørerne, hvis man går forbi nogle mennesker. Hvis man går forbi nogle onde mennesker, så ringer det for ørerne, så er det ligesom tinnitus. Så er det ligesom tinnitus, så kan man ikke høre noget. Når også dyr, der råber efter andre dyr. Der er furries, der råber efter andre furries. Hvis man for eksempel, der er også raceopdeling inden for furries. Hvis for eksempel hvis en skildpadde går forbi en kat eller en hund, så ringer det også for skildpaddens ører. Men som jeg siger, det er det gode mod det onde. Hvis man følger sit hjerte, hvis man har hjertet med sig, så er man godt på vej til at kende forskel på det gode og onde. Tænk på yin og yang. Hvis ikke du ved, hvad det er, google det. Resets. Og du har 7 chakraer i kroppen. Og de 7 forskellige chakraer, de har 7 forskellige kræfter. Og det stærkeste og det øverste chakra med alle sammen, det er kronechakraet. Og det kan du også gå ind og google resets, hvis du har en computer. Og kropssind, sjæl og følelse, det er en balance hele livet igennem. Når du har opnået ubetinget kærlighed, så har du opnået, når du har fundet ubetinget kærlighed, så har du fundet indre fred. For når du har fundet ubetinget kærlighed i din krop, man får først ubetinget kærlighed i sin krop, når man stopper med at jage kærligheden. Kærligheden skal komme til en selv. Du skal ikke jage kærligheden. Kærligheden skal komme til dig. Og sind, det er for eksempel sudoku, eller læs et blad eller magasin, avis, bagvendt. Så holder du hjernen i gang. Og sjæl, der kan du for eksempel meditere. Du kan meditere med lukkede øjne, eller sige mantralyde. Og krop, det kan også være motion. Godt med motion, det er fairy livsstil. Fairy livsstil, det er krop, sind, sjæl og følelse.
Og jo mere tradition du følger, jo mere har du at skulle sige. Så jo mere tradition, jo mere har du at skulle sige. Så sådan er det. I forhold til mennesker er jeg en gammel furry, men i forhold til andre furries er jeg kun et ungt menneske, fordi der findes nogen, der er endnu ældre end jeg er. Men det er jo det med, at det ringer for ørerne, hvis nærmere snakker om sig selv. Det er derfor furries, de snakker overfladisk, når de snakker. Fordi furries, de kan ikke høre noget om sig selv. De kan hverken læse noget om sig selv, og de kan heller ikke høre noget om sig selv. Det er derfor, furries, de snakker overfladisk. Og når furries snakker overfladisk, så er det en god ting. Hvis en furry snakker overfladisk, så er det fordi furryen vil snakke med dig. Så hvis du kan finde ud af at snakke overfladisk til en furry, jamen så har du startet en god samtale. Og jeg kan snakke flamsk, og jeg kan snakke computersprog, og jeg kan snakke engelsk, jeg kan snakke tysk, jeg kan snakke svensk, dansk. Jeg kan omkring 5 sprog eller sådan noget. Men så sådan er det. Jeg hørte en sang, den varede 3 minutter og 29 sekunder. Det er overfladisk snak. Og jeg gider kun overfladisk snak, ellers interesserer det mig. Fordi så er det, at det ringer for ørerne, så kan jeg ikke høre, hvad folk I siger. Der er mange konger ude i den her tredimensionelle verden. Der er mange furries konger. Og det er ikke alle furries, der ved de furries. Nogle furries, de har glemt, at de er en furry. Og så må man hjælpe dem på vej til at huske, at de er altså en furries. Der findes unge furries, og der findes gamle furries. Og jeg er en ung furries. Men i forhold til mennesker, er jeg en gammel furries. Ja. Og man kan kun blive en furry fandom, hvis ens kone eller mand tager en uddannelse i furries, i for eksempel hund eller kat eller frø. Og så hvis konen eller manden byder en, så bliver man en furry fandom. Men man kan altså kun blive en furry fandom, hvis man har børn. Og børnene kan også blive furries. Men det bliver så sværere for dem at få børn. Jeg elsker dyr. Jeg har en hund, og jeg har 3 kanariefugle. Jeg har en dansk-svensk skovhund. 3 kanariefugle. Så sådan er det. Så har jeg været på arbejde i dag. Jeg arbejder i et træværksted. Og så har jeg været i motionscenter. Jeg har besøgt min familie. Så jeg har en meget stor familie. Udover min omgangskreds, så har jeg en meget, meget stor familie. Og så snakker jeg med motionscenter, jeg snakker med Bakkehuset, jeg snakker med Skjoldborg. Jeg snakker med alle mulige. Jeg er en meget stor omgangskreds. Men hvis ikke du snakker overfladisk med mig, så gider jeg ikke at snakke med dig. Kan du have, og jeg skal have tigerrejse i aften. Og flytte.
Og min hund skal have barf, så kan I have en god mandag. Hej hej. Malte?